Jeg er klar. Nå. Jeg tror, det er det forkerte kald, jeg prøver lige den der. Ja, det tror jeg. Det lyder bare som en anden, der gurler sådan det der, hvad hedder det? Hvad hedder det? Mundskyld, prøv at høre. Listerine. Okay, det er helt klart det forkerte. Det her, det er noget helt andet. Det, jeg ved ikke om, jeg tror det er en hval. Okay, han stoppede det. Han har tabt han posten, du kan godt høre, når han ryger, hva'? Hvor kommer han? Jeg kan godt lide det eneste, der reagerede på, var hvalen. Hold kæft, burgerkopéer, det er sidre. Der er kalkuner. Er det? Nej, Tim. Nu prøver jeg her. Er det ikke en red der caller det der? Jeg ved det ikke, den siger i hvert fald bare. Åh, det kunne den fandme lige den der. Nå, nu skal den ikke have alt for meget. Nej, nu skal den bare lægge sig. Den glitchede helt vildt. Så, jeg tror sgu fægt nu. Der skal vi gå ud og kigge på dyret. Jeg har plads i min fryser, hvis det er. Nå, man hiver med sådan en hjort her, så det bliver rigtig pænt. Skal vi se noget mere, der stadig har knoppen tilbage? Jeg får helt lyst til at soppe. Skal vi lige se, om der ikke lige er en due, der smiler lidt kægt eller et eller andet? Dog er bindegal, når han ser, hvad jeg er skudt efter. Kommer du her hos mig? Ja. Du mangler stadig at finde 4 dyr eller sådan noget. Det passer sgu da bare på. Maham. Nå, den anden jeg skød efter nu, den her vej. Eller den tredje, eller fjerde. Jeg ved ikke, hvad nummer det er. Jeg tror, vi skal droppe det, fordi jeg gider ikke have en reprimande af dog igen der. Der er kraftet med en skovsnegl, du. Oj. Ja, er der kunder? Det tror jeg. Ja. Hvad hører? Oj, der er gang i dyrelivet hernede. Hold nu kæft. Elk. Det er hernede. Hold nu kæft. Prøv lige vent. Hold kæft, der er gang i dyrelivet her. Hold kæft, dit bukkepig var helt op at høre nu, hva'? Helt op at ringe. Der er 3 du. 3? Jeg har 5 skud, det er mere end rigeligt. Der er... Tim, der er 2 med opsats. Og 3 uden. Så tager vi en dobbelt. Og 3 elle. Der er 4. Ej, det er næsten så smukt, man er nødt til at se det først. Tim, du fucker ikke det her op. Nej. Fuck, den kommer løbende hen mod mig nu. De kommer begge to. Jeg bliver nok nødt til at plukke den lige om lidt, for den kommer hen mod mig. Det er godt se, den gøjler der. Hvor er den anden? Satans, det er kræm. Sgu lige til i magasinet. Nu er det godt fyrt af. Kom nytår en gang om året. Hvad lagde den så, den var skød? Ej, der er fandme blod over det hele herovre. Nej. Hvis vi er heldige, så er det den samme, jeg har skudt efter. Jeg har ramt 2 forskellige dyr herovre. Hvad med at kød i fryseren, hvis de lægger sig for helvede? Mads, jeg skulle fundet 50% af hvad jeg skød. Der er kraftet med en til derovre, du. For fandme ikke lov til min vagt, der skød lige i røven, du. Ja, den ramte jeg ikke. Men den var også 200 meter væk, eller sådan noget. Må tage nogle chancer her, det ved jeg ikke. Hvad fanden, den er ikke død, den ligger og sprætter! Richard. Skal vi ikke lige se, om der ikke er noget over på den anden side af den her lille bitte sø her, hva'? Lille bitte sø. Kunne være, man var heldig. Så man kunne få et long shot her. Jeg gider sgu ikke kravle over efter den, bare se, om man kunne ramme jo. Ja.
dyr her i aften. Jeg ved ikke, det vil jeg da ikke sige. Jeg synes, at den hjort, der går derovre, den er fandme... Ja, hvor løber den hurtigt, sådan satan. Jeg skal se meget højere, jo. Ved du hvad? Jeg tror, det var nok jagt for den her gang. Jeg har løbet tør. Jamen, skal vi ikke sige, at det var del med en fin jagt, det her?